Så er du emo. Emo movie. Der står lige skrællet kartofler. Det er det med rar. Kan det ikke være lige meget? Kan du bare putte ned i en pande, eller en eller anden gryde, eller... I en pande? Du behøver ikke at skrælle den, det er fint nok, så kommer bare jordbær. Vitaminer. Så vitamins. Følger et med naturen.